jeg vil sige, at forventningerne er ikke kæmpestore. Selvfølgelig har vi forhåbninger. Vi håber at kunne i hvert fald kunne komme på podiet. Men vi er begge to forholdsvis nye i konkurrencen. Så derfor har vi har tænkt os at gøre vores bedste, og så håber vi da selvfølgelig at det mindst bare komme på podiet. Vi har da fået trænet en 4-5 gange alligevel, og så har vi ellers haft nogle lange dage, hvor vi har siddet og snakket og planlagt og sene timer, ikke? Og vi har ellers bare brugt masser af tid på at komme med idéer og brainstorm og sådan. Jeg er egentlig ikke så bange for, vi skal nok få smækket en god menu sammen og ud af den her mystery box, der kommer. Men jeg er helt klart mest bange for, at tiden løber lidt fra os. Ja. Ja, det er jo gået meget fint. Altså, ja. Vi har haft et godt flow i vores service. Vi har haft nogle rigtig glade gæster, og ja, egentlig har haft meget tilfreds. Altså, man kan sige, det som har været altoverskyggende i dag, det har været, hvordan vores gæster har været. Og de har virkelig været modtagelige for, ja, de har været på. For alt, hvad vi havde ligesom at komme med til bordet. Altså, de var der bare og var gode til at stille spørgsmål. Og det var meget interesseret. Ja, lige præcis. Og det giver altså noget til os, som vi har noget at arbejde med. Vores samarbejde har været godt. Ja, lige præcis. Og de har været super nemme at have et samarbejde med. Og har virkelig spurgt ind til, om vi havde nogle inputs til menuen, der vi skulle lave et flamberet emne til desserten. Og der havde vi næsten frie tøjler fra vores side af, hvad vi ligesom havde lyst til at gøre. Så kunne det nok, ikke? Men det er også meget den tendens, man ser i Danmark, hvor det før har været kokke og tjener nu. Nu er vi her for hinanden, altså kokken er her for os, og vi er her for dem, og det er sådan en tendens, man ser mere og mere på danske restauranter i Danmark, så det er fedt, og det er fedt, man tager det med i konkurrence også. Vi skulle lave et gammelt egentlig klassisk servering, så engelsk servering, hvor man fadserverer, og jeg står sådan lidt og snakker som det første, og jeg simpelthen, at jeg kunne forstå, at der kun var et stykke kyllingebryst til hver, for det var virkelig små stykker, men de havde næsten ikke noget. Så vi fik et lille stykke til hver, og så havde jeg kommet til at tage to stykker på en tallerken. Men jeg fandt et stykke til heldigvis, så at alle fik mad. Altså der er Emma jo bare sygt løsningsorienteret. Fuck det, og det er bare... Der stod en skueslange. Lige præcis, så tager vi den og kører. Det var fedt. Der var en løsning, ikke et problem. Og tror I, I kan vinde i aften? Det håber vi. Ja, det er altså, selvfølgelig håber vi det, men altså, vi kan jo ikke sige noget. Vi har haft en god dag, uanset hvad metal vi får med hjem. Det er det. Hvad finder vi tre for med hjem?